Jo, den her går til vores lærer, som vi har været vild med, men som slagtede os. Lige meget, hvad vi gjorde. Hey, løvemor, vi troede, det skulle være dig og os. Vi ved ikke, hvad vi skal sige, når du siger, come on. Vi kan ikke gøre det, som du virkelig vil have. Men fuck nu det, vi har 0 dage tilbage. Lars, vi vil takke dig, du er nummer 1. Vi har prøvet andre, men det gik bare ikke. Vi synes, du er bedst, og vi synes, du er sej. Men det, du synes om os, er, at vi er nogle kvej. For vi tror nemlig, du er den eneste ene. Og når vi tænker sammen, er du altid en legende. Og vi tror, at det er ægte kærlighed. Men Lars, det er jo på grund af din personlighed. Vi har gjort, hvad vi kan. Vi kan ikke gøre mere. Vi har løn, når vi er. Vi kan ikke drømme flere. Vi fuck. Vi fuck. Vi har gjort, hvad vi kan. Vi kan ikke gøre mere. Vi har løn, når vi er. Vi kan ikke drømme flere. Vi fuck. Vi fuck. Afnitte lært os det 1000 gange. Selvom vi har prøvet det 1000 gange, så hvorfor bliver vi ved, når du har sagt nej? For vores dumme svar bliver ved med at fejle. Så her, der er en sang, du kan have på din hjerne. Men Agnete, kun hvis du består os alle. Og vi tror, at det er en ægte mulighed. Men det afhænger jo nok af vores evne til snyd. Vi har gjort, hvad vi kan. Vi kan ikke gøre mere. Vi har vundet i alt. Vi kan ikke drømme flere. Vi kan ikke gøre mere, vi har vundet i alt. Vi kan ikke drømme flere. Vi fuck. Vi fuck. Ah guys, det kan I altså lave hårdere. Det er vitterligt de måder for varmeste. Vi låste os ind i en lille bitte glas, men nu er vi fri igen. Hvem niller, hvem er fri igen? Det er 3D, niller, hør, niller. Det lyden af min hud, når den gør, niller. Flygt, niller, løb, niller. AK, den kan pløk, niller. Hash, hvad ryger, niller? Christian Blatt, jagter, mens jeg kører, niller. Nej, de pæle piger kan ikke få en øre. Kudrej kan ikke fange os, men forsøger. Vi tager et ding. Vi er endelig fri. Tag GPT til SAP. For 3P. For 3E. For 3C. Vi er endelig fri. Vi tager et ding. Vi er endelig fri. Tag GPT til SAP. For 3P. For 3E. For 3C. For 3.B er deres lorte video. Det er min skole. Du ved der kun er 12 taler i min hoved. Fucker ikke med M, fordi Mus tror han er ham. Fucker heller ikke med Polly, bare fordi han er klam. For første 2.G, almægtig 3.D. Vi Nelson Mandela, legender endelig fri. Fortryder en af de valg som jeg traf. Fucking stiv på studietur, ulti gav os en straf. Vi lever godt, vi 3.D. Vi er endelig fri. Tag GPT til SAP. For 3.P. For 3.E, for 3.C, vi er lige fri. Vi tager et ding, vi er lige fri. Tag GPT til SAP. For 3.P, for 3.E, for 3.C, vi er lige fri. Det er nok tid til skole, så jeg skrider i 4 modul. Hvorfor bruger landtime af mit liv? Tag et liv, det taner til sol. Fuck hele vores system, 3.D går i krig. I liv rød holder tal, jeg betaler med AVP. Du ved det der, hvis der baller. Prøv at besvare dig, Camilla. Kunne du ikke passe på din alder? Ævlen er også blevet dum. Pedalen er rundt i min mund. Pedalen er rundt i min mund. Ævlen er også blevet dum. Vi træder i ding. Vi er lige fri. Tag GPT til SAP. For 3P. For 3E. For 3C. Vi er lige fri. Vi træder i ding. Vi er lige fri. Tag GPT til SAP. For 3P. For 3E. For 3C. Vi tager et ding.